Og action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. God fredag, god weekend. Klokken er 1. Jeg har lige lavet mere af det der, kigger på billige brugte biler. Jeg har lige lavet 3 timer og 20 minutter, men det vil jeg lige vente med at uploade. Jeg skal lige have rettet mit telt, og man kan kigge lidt udenfor. Det skal man ikke kunne. Nej, der er sådan noget mesh her. Kig ud, det skal sådan lige ned, så det dækker også her. Yes, giv en god fredag, god weekend. Det er så blevet fredag den 15. februar. Jeg har lige taget en pause 5 minutter. Jeg har lige siddet og ævlet 3 timer 20 minutter. Jeg var også flere timer i går. Jeg er træt nu af min stemme. Men det er jo fredag weekend. Jeg vil godt lige lave en video, der bare hedder god fredag weekend. Jeg har flere af de her kakao med, men de skal altså også snart drikkes. De har ligget derinde over et halvt år nu, men de holder sig til juni, 3. juni, men det er så 2. februar nu. De holder sig kun 4 måneder nu, så jeg skal til at have dem drukket nu her. Så det, jeg vil lige tage hul på den nu her. Men jeg skal også lave en engelsk video bagefter her, og lige sige god fredag, god weekend. Så jeg vil ikke drikke den hele der. Nu på den her video kan jeg heller ikke, få noget morgenmad. Det var simpelthen bare for at have noget at lave der. Yes, og jeg er her i hjørnet her. Nej, jeg har ligget her over et halvt år i køleskab. Det var Lidl, der havde fødselsdag sidste sommer der. Købte jeg 24 af de her. Skulle have købt nogle 5 kroner stykker. Jeg skulle købe nogle flere. Jeg skulle have købt for 40. Det var 200 kroner. Jeg havde ikke så mange penge der. Men få 40 sådan nogle her for 200. Men jeg har simpelthen glemt at spise og drikke den. Så der er stadig 6-7 stykker tilbage. Yes. Lad os lige putte en prop på, hvis jeg nu vælter. Jeg ligger fægter rundt min arm, hvis jeg nu vælter den. Yes, go. Nej, nu har jeg fået 3 dage til at gå med at kigge på de der billigt brugte biler. Jeg er ikke blevet færdig nu, så jeg vil oplade mit videokamera. Så jeg kan lige fortsætte, men så gør jeg så heller ikke mere, så det sidste gang. Sidste gang for nu, jeg lige bruger så meget tid på det. Og så kan jeg gøre det efter sommer, og en gang med halve år kan jeg lige kigge og lave sådan en video på det. Ellers så får jeg jo, der er nærmest 200 dele nu. Men det er komplet uoverskueligt, fordi der er jo flere hundrede forskellige bilmodeller, årgange og mærker. Det er jo så samme bilmodel, det er så opdaterer de bilmodellerne med års mellemrum, og så kan de altså noget mere, de kan laste mere, de kan trække mere, og både bredere og alt muligt. Så der er simpelthen, det er 100, det er simpelthen komplet uoverskueligt. Så det er jo derfor, man kan lave 200 videoer med at kigge på brugte biler, fordi der er så mange forskellige typer. Yes, men det er iskoldt, flot vejr ude for, men ishammerende kold. Der bliver vist frost, dagsfrost hele næste uge. Men der er jo flot vejr derude, der er jo solen skinner. Man kan jo ikke se på videoen, hvor koldt det er, så det kan være meget godt, at lige, måske jeg lige tænker på at komme ud og gå en tur. Kommer ud og lige opleve, der er jo iskoldt, men jeg har jo hue. Jeg har handsker, jeg behøver ikke gå ned og handle, jeg kan bare gå ud og gå en tur ned mod Furesøen. Og så kan jeg jo lave en video af det der flotte sol, så det kan være, jeg skulle gøre. Jeg ved ikke, om jeg gør det i dag. Klokken er kun 1 nu. Men inden jeg bliver færdig med det her, jeg skal uploade den her video her, og så skal jeg lave en engelsk video. Og så skal jeg til at uploade alle de der mange bilvideoer. Inden jeg er færdig med det, så bliver klokken altså nemt 2. Så jeg redigerer ikke mit video direkte, men det tager altså rigtig lang tid bare at kopiere, upload og lave beskrivelser og sådan noget. Det er sådan noget, der kører jo. Jeg laver ikke så mange videoer nu, som jeg gjorde for få måneder siden.
Det gør jeg ikke, fordi jeg laver optager ikke video rundt i min lejlighed. Så der er mange videoer, jeg ikke kan lave. Mongo madskole og mit little haul, og når jeg vasker tøj, og når jeg bare har været rundt. Der er mange videoer, jeg ikke kan lave. Jeg skår. Men der er ikke noget sådan specielt at sige. Jeg er jo rigtig træt af, hvordan min økonomi og mit liv er blevet nu, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg må bare indse på, at mit liv er bare som det er nu, grund af min økonomi er gået sort, jo. Det er klart, når næste måned skal jeg altså betale 7.200. Der skal jeg så betale også lidt mindre, hvis jeg kan holde fingrene væk fra min kassekredit. Så har jeg 60-70 kroner, så kommer jeg ned på 7.100 måneder til marts, og det kan falde til under 7.000 kroner om få måneder. Til om sommeren der, det er kun 60-70 kroner om måneden, min kassekredit falder, tror jeg, hvis jeg ikke bruger. Det kan jeg se helt præcist. Men jeg mangler sådan set at betale min elregning, jeg ikke betalt nu, bliver trukket på mandag. Så det skal altså lige på min netbank på mandag. Når nær trukket, men så burde jeg gøre det søndag. Jeg er nødt til at gå på min netbank søndag. Jeg skal lige tjekke, om mine penge er på mit bankkonto endnu til min elregning. Nej, jeg mangler vist en boligopskrivning. Min Netflix er nok betalt. Jeg mangler min boligopskrivning Netflix 100 kroner. Og mangler den elregning, det er så over 800 kroner, så det skal jeg betale. Så allerede det, hvis jeg bruger de penge nu, 800. Der står lidt over 800 til min elregning. Hvis jeg bruger dem, så kommer jeg allerede i problemer, fordi så skal jeg til at ringe og lave aftale. Så det må jeg altså ikke gøre, fordi jeg har ikke 800 ekstra næste måned. Fordi jeg har også 7.200, jeg skal betale. Det kan jeg regne ud helt præcist, hvor meget jeg skal betale. Jeg skal jo bare lægge det samme på budget, hvor meget jeg har betalt nu. Det kan jeg jo gøre, når jeg er færdig med den her video her. Jeg mener det stadig, det er 7.200, det kan jeg hurtigt regne ud. Det er 3.000 kroner til mit online-lån, 2x1.500, og så er det 2.800 til mit kassekredit, det er jo 5.800. Så er der 200 kroner til de der videokameraer, de DJI, det er jo 6.000, og så er der 5.000. Og så er der 500 kroner til det der frivillige forlig, 20.000 kroner, 500 måneder, det er jo 6.500. Så er der lidt over 700 kroner til restskat. Det er jo 7.700. Og endda også lidt over det. Det er 7.700. Så det kan jeg jo prøve at få ned på under 7.000 her til sommer. Nej, min kassekredit er jo på 2.800. 2x1.400 lige betaler ind nu. Det er 2.800, så min kassekredit skal jeg så hernede til under 2.000, skal jeg, men det vil så tage mig resten over at gøre det. Der har jeg jo lavet, den har jeg ikke taget ind nu. Jeg har lavet sådan et papir her, hvor jeg fra marts af vil jeg skrive minus 60-70 kroner. Og så skriver jeg plus 60-70 i parentes, og så næste måned til april vil jeg skrive minus 60-70, og så plus 100 kroner, 100 eller andet kroner. Så kan jeg se måned for måned, hvad flere penge jeg får til rådighed. Det er ikke så mange penge nu, men i løbet af 4-5 måneder, så har jeg jo lige pludselig 200-300 mere til rådighed. Så kan man altså købe meget og et lille for 300, yes. Men jeg skal ikke lave noget den her video. Jeg laver det der bilvideo senere. Jeg skal lige have en pause. Jeg har startet lige siden jeg vågnede søvndrukken, har jeg jo startet med at kigge på det der 3,5 time på det. Nu laver jeg det video her, og nu skal jeg også uploade det her, så jeg er ved at se en film på Netflix også. Så det vil jeg fortsætte, men nu vil jeg lave den der engelske. Jeg skal lave den der engelske vlog video. Have a good Friday, have a good weekend. Det er fordi, jeg laver jo engelsk gamevideo. Der er måske nogen, der følger mig, der ikke snakker dansk. Yes, nu har vi simpelthen lavet en video på 10 minutter. Men jeg kan have en rigtig god weekend. Jeg kan lave en aftensmadvideo i morgen, fordi jeg har et halvt glas brun sovs. Så vil jeg lige tage en hakkebøf op. Så kan jeg lige koge nogle ris i morgen. Nej, jeg tror simpelthen, vi skal have kartofler.
må koge nogle kartofler, fordi jeg har to poser kartofler. Lave hakkebøf med nogle kartofler og brun sovs, gør vi simpelthen i morgen, så det kan jeg lave her til den her. Man kan have en god weekend, yes, cuts.